ใช่ตัวบนนี่หุ้นครับNæste gang, der skal være klar på gang nummer 53, Røde Kæmper, Mona Tam Bjerrepære. Hvide Kæmper, Oliver Bokfeldt. Kamp nummer 42, Sidi Lange, Rød Kæmper. Andreas Lauritsen, skud, Kæmper, men har trukket sig. Sidi Lange, skal til kammer af nummer 1. Torbjørn Dalic er rødkæmper. Patrick Vong er hvidkæmper. Jonathan Mitrae Werner skal holde sig klar som rødkæmper, og V.A. Hannes skal holde sig klar som hvidkæmper. Kæmper nummer 38, Torbjørn Dalic er rød kæmper. Hvide kæmper er Patrick Vong.